Så det vil sige, at sådan en laks her, den har altså noget større læringsværdi end fladfisk, og det betyder det også, at de bliver langt mere opmærksom på dem. Man kan sige, at fladfisken det er lidt hverdagsmad, og laksen det er luksusfestmad. Hver gang ejerne gør noget, som man gerne vil have, så får de en belønning, og hver gang de så gør noget, man ikke vil have, så ignorerer man den adfærd. Altså det er ikke noget med, at de slår på dyrene eller noget som helst, hvis de gør noget forkert, så ignorerer vi det bare. Og så får de mulighed for at lave øvelsen op, og hvis det så er acceptabelt, det de gør, så kan de selvfølgelig få en belønning for det. Men Carsten, jeg vil godt lige fortælle lidt om, hvorfor det er, at vi træner vores hajer her på Kattegat-centret. For det er meget vigtigt for os at få sagt, at det er ikke fordi, vi skal lave noget, der minder om cirkusshow. Den her hajtræning, den har ikke noget med underholdningsværdien at gøre. Det er for hajernes skyld, at vi træner dem. Og det er det simpelthen for, at vi skal kunne komme tæt på dem hver eneste dag. Nu er vi startet med de her 3, som er med i træningsprogrammet nu. Og det vil vi selvfølgelig udvide på et senere tidspunkt. Men som I kan se her, jeg kan komme helt tæt på hajen her. Den er også vendet til, at jeg rører ved den. Det er jo overhovedet ikke naturligt for. Men som jeg vil sige, hvis det er okay, jeg lige fortæller lidt færdigt, Carsten, så er det jo, at vi kan komme helt tæt på hajerne her på daglig basis. Vi laver den her hajtræning hver eneste dag kl. 2, og også ofte om aftenen i forbindelse med det her sår med hajerne. Og på den måde så sikrer vi os, at dyrene er sunde og raske. Vi kan se dem helt tæt på hver eneste dag. Og udover det, hvis en af hajerne skulle blive syge, jamen så har vi meget nemmere ved at komme til at behandle den på den her måde. Vi kan faktisk tage vores dyrlæge med op og stå i et par vaders lige her ved siden af. Han kan kigge på hajen og undersøge den. Så kan han sige, at den fejler det og det. Og så kan vi gå i gang med en behandling. Og hvis nu det er en antibiotikakur, der kræver en indsprøjtning, jamen så er det blandt andet derfor, vi vender hajerne til, at vi kan røre ved dem her. Fordi en haj, den vil aldrig opdage forskellen på det, jeg gør her, eller hvis man har en skarp kanyle med her, stikker den ned her i ryggen og sprøjter noget antibiotika ind. Så det er ikke for at lave klapper her, det er simpelthen for, at de er vant til, at der sker berøring, når vi er omkring det. Så det er nogle ting, som vi virkelig kan bruge i det daglige, når vi passer vores dyr her på Kattegat-centret. Det er rigtig fedt.